Så er det sommer, og vejret er bare bragende godt udenfor, så vi har faktisk ikke ret meget tid inde ved symaskinen. Men nu skal jeg vise jer, hvordan man syr en super hurtig sommertop. Se, først vil jeg lige vise jer et fif, når jeg klipper denne her sommertop. Jeg har brugt Onions sommerkjole, der hedder 2033. Og den laver jeg selvfølgelig bare i en passende længde, hvad jeg gerne vil have den som en top. Men jeg har lige lavet en lille ændring. Denne her kjole kan laves for eksempel med en flæse, og derfor er den løbegang heroppe separat og syet på. Men jeg synes i det her tilfælde, hvor jeg ikke vil have nogen flæse, så er det egentlig lige så fint, at løbegangen er klippet ud i et. Så jeg viser jer lige, hvordan jeg lægger løbegangen til mønstret, så vi ikke får en overskæring heroppe. Det vil give nogle flottere rynker, den falder på en lidt finere måde, når løbegangen er ud i et. Så jeg har foldet mit stof. Sådan at jeg har to nye foldkanter her, og her har jeg mine ægkanter. Og jeg kan jo nu i det her fine stykke stof lige pejle ud på mønstret. Jeg kan se, at de her zigzag, de ligger over for hinanden. Og så skal jeg have forstykket lagt ud til foldkanten. Og så sætter jeg lige mine lodder på. Så har jeg her den separate løbegang, man tegner op for sig. Og den lægger jeg simpelthen bare lige til mønstret her. Sådan her. Den får et lille gap her, hvor den har noget facon. Og det ryger ind i ombukket. Og det sker der ingenting ved. Der er masser af rynker her. Så det gør ikke noget, der kommer den lille smule ekstra stof herude. Og når jeg så skal placere mit bagstykke, jamen så søger jeg efter mit ærmegabspunkt her. At jeg kommer til at ligge i den samme strib. Så jeg får mønstret til at passe i sidesømmene. Og på samme måde på ryggen ligger jeg løbegangen til. Og så er det ellers bare at klippe med en centimeter hele vejen rundt. Dog skal det lige siges, nu siger jeg en centimeter hele vejen rundt. I dag vælger jeg at lave kanter på en tapebinder, så ærmegabskanterne det bliver uden sømmerum. Sådan her, så har jeg en centimeter i min sidesøm. Jeg har ingen sømmerum i ærmegabskanterne, og jeg har en centimeter søm for ovenover vores løbegang. Samme procedure på rygstykket. Så er vi klar til at sy sammen. Og i dag har jeg valgt at bruge min overlocker. Det er en Pfaff Hobbylock 2,5. Og så en coverstitch-maskine, en Singer coverstitch. Man kan selvfølgelig også sy alt det her på sin almindelige symaskine. I det her elastiske stof skal man selvfølgelig vælge en striksøm på symaskinen. Men ellers må du ud og fat i en overlocker, fordi det er altså ens allerbedste ven. Nu skal I se, vi starter med sidesømmene. Vi har altså her ryg og forstykke, der ligner hinanden rigtig meget. Og det er de her to lige sømme, vi starter med. Og her har vi ryg. Ret mod ret. Og det er en firetrådet overlock. Jeg syr en helt almindelig firetrådet overlock. Har en differentiale her, og jeg lige sætter lidt over middel, så jeg er sikker på, at mit jersey ikke kommer til at strække sig. Og det kan jeg se ved, at det kører lige ud af maskinen. Det runder ikke ind i maskinen eller ud af maskinen. Sådan her, så har vi en super fin og elastisk søm. Den anden side på samme måde. Sådan der.
Så vil jeg lige kantlokke vores øverste kant, det der skal blive til løbegang. Så de to kanter her, de har jeg lige en kantlok. Det kunne også være en zigzag på symaskinen. Husk for øvrigt altid at have en jersey nå, lige når vi er i strækmaterialerne her. Sådan her en fin lukket kant, og det samme gør jeg på den anden side af bagstykket. Sådan der. Så er vi klar til at skal over og bruge vores tape binder til ærmegabene. Jeg sørger lige for at klippe de her overlock ender af. Der er ingen grund til at få dem flettet ind i vores kant. Sådan her. Så skal vi have syet kanterne på her. Og jeg har skåret nogle strimler af stoffet. Det kunne også være en foldeelastik. Der findes rigtig mange flotte foldeelastikker, man sætter på her. Det kunne være en god løsning, hvis ikke du har en kobberstitsmaskine. Alternativt skal du syge den her på din symaskine. Så vil jeg først sy den på sådan her på symaskinen med en stikning. Her fra retsiden. Og så vende den om, og så stikke den med en tvillingenål, så den kommer til at ligge sådan her på. Men det er jo det, coverstitchen den formår at gøre i en arbejdsgang, så den bruger jeg nu. Jeg har monteret min tapebinder, og hvordan man monterer tapebinderen, det kan du se et link på i slutningen af videoen. Der har vi en anden film, der grundigt viser, hvordan man monterer tapebinderen. Det vil sige, at båndet er lagt ind i her og hen under nålene. Og jeg har lige testet, at det ligger fint, som det skal. Så vi lægger stoffet til sådan her, så bliver det simpelthen automatisk kapslet ind i båndet. Vi skal lige have et øje ud til højre her og sørge for, at vores strimmel den ligger fint og ikke krøller sammen, når den kommer ind i tapebinderen. Så er det simpelthen bare at holde fasongen på rundingen og føre den igennem her. Hvis man har overblikket, så vender man lige sin sidesømme ind mod forstykket. Så er vi klar til at lægge toppen op for neden. Og jeg sidder stadigvæk ved coverstitch-maskinen. Jeg har afmonteret tapebinderen og er nu klar til at sy en smal 2-nål coverstitch. Og den svarer til, at du vil bruge en tvillingenål på din symaskine. Jeg skal have lagt sømmen op, og for at få sådan en flad overgang i mit sømmerum, jeg klipper et hak helt ind til nåletråden, men jeg klipper ikke min nåletråd over, så den hænger stadigvæk sammen herude. Jeg har cirka 1,5 cm oplægning i denne her lette udgave. Og nu kan jeg så folde min søm op, fordi jeg har et sømmerum, som jeg har bedt om at blive foldet ud på forstykket, og det vil jeg også gerne have her forneden. Og så bukker jeg det ind på bagstykket hernede i sømmen. Og når jeg så vipper rundt, så har jeg sømmene til hver sin side, og så får jeg en pæn flad overgang, så får jeg ikke den der knot, jeg skal henover. Så det gør jeg i begge sidesømme. Og så er det ellers at sy rundt her. Og hvis du gerne vil have flere fif til at lave oplægning på en coverstitch-maskine, så sidst i videoen kommer der et link til en af vores andre film om oplægning på tapebinder. Og
så går det ellers stille og roligt rundt her, hele vejen rundt. Nu nåede jeg rundt og kommer frem til mit startpunkt. Her klipper jeg tråden af helt tæt på, både for- og bagside. Og så kører jeg lige hen og overlapper, så jeg stopper lige før min sammensyning. Sådan her. Så tager jeg lige min pincet, løfter trykfoden og trækker nåletrådene ud under trykfoden her. Klipper trådene over. Og så trækker jeg mit stof bagud af maskinen. Jeg sætter sådan lige fingrene på, lige her, hvor jeg har sluttet sømmen, fordi det er jo en kædesøm, man kan komme til at travle op. Nu trækkes nåletrådene om på bagsiden, og de ligger nu her omme bagpå. Og så kan jeg håndhæfte her med et par knuder, så jeg får styr på min kædesøm. Så skal jeg lige ind og fintrimme lidt, fordi jeg har kørt i det her meget lette stof. Der ligger coverstitchen pænest, når jeg er sikker på, at begge nåle er på to lag stof. Så jeg har kørt lidt længere nede. Og det kan jeg så gå ind og færdigtrimme. Applikationssaksen her er rigtig god, fordi den plade gør, at jeg ikke kommer til at klippe ned i det oprindelige stof, eller i forsidestoffet her. Så på den måde kan jeg gå ind og klippe sømmen til, så den kommer til at ligge pæn op ad coverstitchen. På den måde har vi så fået toppen lagt op for neden med en god elastisk søm. Så skal vi have bukket ned til løbegang. Og der er jeg lige lidt doven nu, så jeg bliver faktisk ved coverstitch-maskinen. Jeg har jo mulighed for at lave en kædesøm, altså en entrådet søm på coverstitch-maskinen. Det her kunne også sagtens foregå på symaskinen. Nu skal vi have stillet coverstitchen om til kædesøm, og fordi jeg aldrig kan huske, om det er den højre eller venstre nål, så åbner jeg lige dækslet. Her har jeg min oversigt, og jeg kan se, at det er den grønne tråd, der er aktiv. Det vil sige sig, det er den højre nål, der skal blive siddende i maskinen. Så jeg fjerner den venstre nål væk med den, og jeg trækker lige nåletråden væk, så den ikke generer. Og så kan jeg se her, at jeg skal stille min trådspænding på 7 og på 7,5 hen i gribertråden. 7 og 7,5. Sådan her. Og når jeg skal sy sådan en kædesøm, så vil jeg gerne være sikker på, at den syr ordentligt, når jeg kører ind på mit stof. Så jeg har lige min sutteklud i gang her. Sådan her. Så ved jeg, at sømmen er aktiv lige fra start, når jeg starter her. Og jeg skal bukke 2,5 cm ned, så vi får plads til den snor, vi nu skal putte i op i løbegangen. Her kører jeg. Jeg har lige kørt tråden, så jeg er sikker på, at kæden den ligger ordentligt. Og så kører jeg lige en god lang ende, så jeg kan få noget at lave et knudehæft med, når jeg starter op her. Sådan, og det er 2,5 cm, jeg har bukket ned. Simpelthen at køre ud og lave en god lang ende, så jeg har noget at lave knudehæft med. Sådan her. Så får jeg en god lang ende. Og så kan jeg binde en knude, så jeg får min søm hæftet. Hvis man er nervøs for sin søm, jamen så er Fraystop, det lille klare lim, altid en god ting at give på bagsiden her. Lige henover, hvor man har lavet knudens hæftning. Så er jeg klar til at sætte stropperne i, og jeg har valgt en færdigproduceret snor. Her er det sådan en rouleau, og de findes i rigtig mange sjove og spraglede udgaver. Og måden, jeg lige forbereder starten af båndet på, det er ved at sætte tape omkring. Sætter simpelthen lige tape stramt omkring snoren her. Og så klipper jeg sådan her. Så har jeg min ende lukket af, så den ikke flosser. Og så bruger jeg min gennemtrækningsnål. Det er et lille krokodillenæb her.
åbner jeg op, og så den får fat i snoren. Sådan her. Og så starter jeg her. Nu vil jeg gerne have knuden til at sidde på min venstre skulder. Så jeg starter her på forstykket og skubber igennem. Trækker, og det går susende nemt med denne her gennemtrækningsnål. Jeg er sikker på, at den har godt fat i min skulderstrop. Og så fortsætter jeg her over på bagstykket. Ikke som når man i gamle dage brugte en sikkerhedsnål, der med garanti sprang op, og man stak fingrene og alt muligt. Her kommer jeg så igennem på bagstykket, og det vil sige, at så har jeg allerede min skulderstrop igennem her. Så lige af med gennemtrækningsnålen. Og så skal vi have bundet en fin knude herop på skulderen. Det kunne være et råbåndsknop. Sådan her. Og så har vi den siddende på den ene skulder. Man kunne eventuelt dekorere med nogle perler eller noget på enderne, hvis man vil lave lidt sjovt, der hænger. Det kunne også være en løsning, hvor man havde en knude på begge skuldre. Men vupti, så har vi vores top klar med fine skulderstropper og rynker, der falder rigtig fint her. Så kan der bare komme mere sommer. Og lang tid har vi ikke brugt inde i skyggen på at sy denne her. God fornøjelse!